eller bare angreb normalt? Kun her eller måned. Det er utroligt så lille banen ser ud herfra, men den er kæmpe stor, når man står derinde. Og jeg troede det var Lars det der. Godt til Simon, hvad havde verden gjort, før han skulle spille på første hold? Ui. Hvem er det, når det er mig? Hvem? Mainz? Nå, ja, det skal også til at sige